æksleskur der, hvor der er brænde. Her er hovedhuset. Der er bål foran. Der kløves brænde. Vi er jo i vildmarken, så der er jo ingen strøm herude. Så det er brænde, der anvendes til optænding til at have bål og til at lave mad på. Mikkel, han sidder derovre, han er en super god vildmarkskok. Så kører vi lige ud til udsigten her. Fiskestængerne, der står klar her, ud over bjergsøen.